I år har vi været i Kina, og her har vi lært en masse om det her land, som vi hører så meget om, men sjældent oplever. Og vi får oplevet det på en speciel måde, så vi får en masse indslag, oplever en masse kulturelt, mange af de obligatoriske ting, som kinesiske mur og en masse forskellige templer. Men derudover er der også mange forskellige indslag, hvor vi får en masse oplevelser og samtidig får lært en masse. Og det er virkelig nogle rejser, man vil huske at tage med i bagagen fremover. Du skal tage til Kina, hvis du er videnbegærlig, og hvis du vil opleve nye kulturer. Og hvis du er lidt eventyrlysten, og hvis du vil have nogle unikke erfaringer, du ligesom kan tage med dig videre i livet. Som ungdomsuddannelse har jeg valgt HHX, og den har jeg valgt til at have i Grindsted, og her har jeg så valgt den internationale linje.